stakkels børn, der nu var i det her område, de havde jo ikke oplevet slik og chokolade og så videre og knas til jul og så videre. Vi skulle påse, at den humanitære hjælp, der blev uddelt i området, at den gik til de rigtige. Og det var jo alle de her fattige og sultne og gamle og syge. Men 70-80% af den humanitære hjælp, den gik altså til det sorte marked, milicien, den lokale kampstyrker osv. Men jeg fandt også hurtigt ud af, at hvis jeg indrapporterede det, så ville vi få de der 70-80% mindre. Men den samme procentdel ville stadigvæk forsvinde til de der. Så dem, der ville gå ud over i sidste ende, det var jo dem, der rent faktisk havde behov for det. Så det var sådan lidt, hvordan holder man lige den balancegang der. Ikke? Vi havde jo nogle lister, som vi skulle godkende. Nu nærmede julen sig, og den her embargo og den her nød, der havde været, havde gjort, at de her stakkels børn, der nu var i det her område, de havde jo ikke oplevet slik og chokolade og så videre og knas til jul og så videre. Om ikke det var noget af FN, de kunne hjælpe med, at de kunne få ligesom en slikpose eller et eller andet til jul. Og jeg havde stadigvæk så FN for mig som en stor organisation, der kunne klare alting. Så det er selvfølgelig, det skal vi nok klare. Der blev jeg noget klogere, fordi det var i hvert fald ikke noget, man tog sig af. Det var for egen regning. Så måtte jeg også i gang med at lave noget indsamling rundt omkring på de lokale civpolstationer og på hovedkvarteret og så videre. Lavede nogle lister, hvor jeg lige skrev på, hvad pengene skulle gå til. Og så skrev jeg op, hvem der havde givet hvad. Så det var til fuld offentlighed, hvad folk havde givet. Og så det synes jeg selv, fandt jeg ud af. Det var faktisk rigtig smart, fordi så var nogen, der havde givet $10. Og så var der en, der havde givet 20, og så sagde, at han skal ikke give mere end mig, så giver jeg $10 mere. Ikke? Og så gik det sådan lidt. Der gik lidt sport i det. Og så sendte jeg lidt brev hjem til forskellige organisationer og familie og venner osv. Og lavede en indsamling herhjemme også. Og så lavede jeg aftale med den danske bataljon dernede, med deres fodermester, og om jeg kunne købe noget slik af dem. Og da han hørte, hvad det gik til, så ville han sådan set godt donere det. Og jeg endte med, fordi efterhånden som det her projekt blev mere og mere kendt i området, så kom der pludselig flere og flere børn til. Så var det ikke kun lige Petrinja, hvor jeg var. Nu var det så også alle de omliggende kommuner, og der skulle være med. Så vi røg op på 1200-1400 børn på 7 forskellige skoler. Den lokale kommune ville heller ikke stå tilbage, så de kom med noget appelsiner, og hvorfor egentlig havde fået dem fra, det ved jeg ikke. Men de kunne lige pludselig også komme med noget. Ikke? Så da dagen den oprandt, så var vi rundt på alle de her skoler, hvor der så var lavet der var kor og optræden og små lokale specialiteter og masser af rakia. Og så det var en pragtfuld dag, kan jeg sige, ikke? Jeg var ikke alkoholfri, da jeg blev hældt ud om aftenen, men det var en fin dag, så det var rigtig godt.